svingende. Jamen, skal vi, hvis vi starter helt fra starten, jeg tror faktisk, vi fik en ordentlig dukkert nede i Sønderjysk, hvor de scorer lige til sidst i den allerførste Superliga-kamp, vi har i 2015. Og så derefter, så vinder vi faktisk en del kampe og laver nogle rigtig flotte resultater. Og slutter helt fantastisk af, og jeg tror, ender vi på en 7. plads eller sådan noget. Så det var jo sådan set en rigtig fin første halvår. Så det sidste halvår her, der må vi jo indrømme, at det måske har været lidt mere svingende. Nu er vi ikke færdige endnu, så kunne vi hente et par point på, mod Esbjerg her, inden vi går på julepause, så synes jeg egentlig er okay, for så står vi godt stillet i det første halvår 2016. Men svingende. Ja, det gør Morten Bæk. Det eneste, jeg faktisk ønskede mig til jul, det var en tennisbane ude ved min svigerfar, men det er måske lige overkanten. Jeg er fra en familie, hvor den ene halvdel i hvert fald er fra Nordjylland, og der er en helt speciel juletradition, at første juledag kl. 9.30, så får man gode ben og pandekager, selvom det lyder mærkeligt, så smager det helt fantastisk godt, og det skal helst på siden skal man helst have en øl og en snaps, så det er altså det er lige på. Jeg skal holde jul med min familie, min mors side af familien og min søskende, og det bliver i en by i Nordjylland, der hedder Løgstør. Så har jeg en opfordring, det er at vi har en hjemmekamp den 5. december mod Randers, og der håber jeg ser rigtig, rigtig mange af jer. Og ellers så vil jeg sige tak, fordi I så med den her gang, og husk at se med i morgen.